Hallo? Ja, far. Du skal gifte dig med Ali. Altså Ali hvem? Ali. Så mener du Ali over fra den anden side af Ali? Ja. Altså Ali? Ja, Jamen. Ali. Jo. Det skal du. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har fået. Du får stor rest, hvis du gør det. Så tager jeg stor rest. Jeg flygter til Nordeuropa. Det må du ikke. Det gør jeg. Nej. Hvor skal du hen? Hvem det er? Det er far. Du skal gifte dig. Hvis det nu var et eller andet... Nico? Eller... Nej. Hvad? Du... Ej, bare tag